Assalamu alaikum, og velkommen til Konvertitreflektioner. I dag der skal vi tale om et emne, som vi har glædet os virkelig meget til, fordi det betyder virkelig meget for os alle tre, og for rigtig mange konvertitkvinder og muslimske kvinder generelt. Og det handler om det at bære hijab. Og det vi rigtig gerne vil sådan snakke om, det er vores forskellige rejser ind i, hvordan vi begyndte at bære hijab, hvordan vi sådan fortalte det til vores omverden, og hvordan det blev modtaget. Og også hvad det har haft af sådan indvirkning på vores liv, og også sådan den helt lavpraktiske del af det, og så den mere sådan spirituelle. Anna, har du lyst til at fortælle om, hvordan du startede med at gå med tørklæde, og hvor langt henne var du men hvor længe har du været muslim? Ja, jeg er jo faktisk den af os, der for nylig, altså senest er begyndt at gå med tørklæde. Det er rigtigt. Jeg har været muslim i 5 år, og jeg begyndte først at gå med tørklæde i januar måned i år, så det er jo meget nyt faktisk stadigvæk. Din første sommer som hijabi? Ja, mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ja, men det var en lang proces. Altså, jeg er jo lidt ligesom, at jeg var lang tid om at konvertere, så tror jeg også, jeg var lang tid om at begynde at gå med tørklæde, og det var jo egentlig, altså, efter jeg begyndte at gå med tørklæde, føler jeg jo, hvorfor gjorde jeg det ikke noget før? Hvorfor gjorde jeg det ikke noget før? Men man kan altid være bagklog. For mig var det var også en meget sådan overvejelse. Altså, jeg tror, jeg tænkte meget på min familie, og det var det, der holdt mig lidt tilbage. Men altså, det her med hijab er jo mange ting. Det er jo både tørklædet, og det er også påklædning generelt, at vi ikke viser arme og ben og mave og noget som helst andet end hænder og fødder. Og man ikke har stramt tøj på også. Og så hijab, det vil jo også faktisk sige ens opførsel. At man ikke er sådan meget frembrusende offentligt og overfor det modsatte køn. At man ligesom at man er modest i alle henseender. Ja. Men hvordan startede du med at gå med tørklæde? Jeg tror, jeg havde en periode, hvor jeg bare havde det meget på, sådan, og så for eksempel i ramadan måned, så var det jo nærmest hele tiden, jeg havde det på. Jeg havde også, når jeg har været ude at rejse, haft det på, fordi det er ligesom sådan, det binder ikke egentlig så meget, eller det er ikke lige så sådan offentligt, når man er i et andet land. Men jeg har jo haft lysten til at gå med tørklæde i lang tid. Men jeg tror meget, at det, der holdt mig tilbage, det var sådan, jeg var bange for at miste min familie, og altså det er sådan en personlig ting, og jeg tror, at det, som jeg skulle gøre, det var bare ligesom at sige, nu gør jeg det bare. Og sådan min identitet, når jeg tænkte på mig selv, var jeg tørklæde. Og sådan, men jeg gjorde det ikke. Altså, så der var ligesom en disconnect, og plus jeg beundrede mine veninder alle sammen, der gik med tørklæde og sådan noget, ikke? Men det er også lidt svært at fortælle kort, fordi det har været sådan en lang proces for mig. Sådan, altså, der har været mange gange, hvor jeg havde været tæt på at tage det på, og men det endte med, at jeg sagde til mig selv, nu er det snart nytår, og så er det et nytårsforsæt-agtigt. Altså sådan, der er jo mange sådan, jeg tror bare, jeg havde brug for en eller anden anledning til at gøre det. Og så var det nemmest bare lige at sige, men så 1. januar går jeg med tørklæde. Så, og så havde jeg det faktisk stort set på hver dag efter 1. januar. Alhamdulillah. Ja. Og så var det slet ikke så svært, da jeg så først gjorde det. Altså så følte mig bare rigtig glad, for jeg endelig havde gjort det. Jeg tror også, jeg følte mig sådan, jeg havde lidt dårlig samvittighed, altså sådan over, at jeg ikke gik med det, fordi jeg har været muslim så længe, og jeg vidste så meget om. Men ja, alles rejse er forskellig. Men i hvert fald, det gav mig en kæmpe forløsning, da jeg så begyndte at gå med tørklæde. Godt. Ja, og min påklædning var jo også ud over det, så det passede til tørklædet. Så det var det sidste, jeg manglede. Jeg havde sådan udviklet mig henover de der næsten 5 år, hvor jeg havde begyndt at gå med mere løst tøj og lange ærmer, og min familie. Jeg tror, de har jo set mig med tørklædet før mange gange, også når jeg har skulle bede, men de har jo ligesom ikke de var ikke ligesom klar over, tror jeg skulle til at gå med tørklædet. Men jeg valgte sådan at fortælle dem det faktisk på en sms,
de fleste af dem, tror jeg også, ringede jeg op. Eller jeg sådan fortalte det lidt på forhånd, så jeg ikke bare dukkede op med det på. Og jeg tror bare, det var for at undgå, at man sådan undgå en konflikt. Altså, jeg tror ikke, jeg vidste, om der ville komme en konflikt, men jeg tror bare, jeg tænkte, nu gør vi det bare sådan. Altså, jeg tror, at det er meget, man skal mærke efter, hvad man synes er bedst i forhold til ens familie. Der er jo også nogen, hvor de ikke har behov for sådan at skulle retfærdiggøre noget, men altså sådan rent, så jeg tænkte, hvordan gør vi det her på den bedste måde? Hvordan viser jeg min familie bedst respekt i den her situation? Og det var, vi ligesom tænkte, okay, så forbereder jeg dem på det. Det kan godt være, de ikke er enige i det, men jeg forbereder dem på det. Så man ikke bare lige pludselig står der med tørklæde på. Men ja, altså det tror jeg var fint faktisk. De fleste reagerede godt, og jeg tror, der var lige en tilvændingsproces fra nogle familiemedlemmer, men det går bedre nu, synes jeg. Ja. Og jeg har jo bare fundet en kæmpe, kæmpe stor ro ved at gå med tørklædet. Så altså dine struggler har været mere de udvendige, altså andres, end det har ikke været en struggle for dig selv? Altså, jeg vil sige, altså, jeg var meget mere bekymret, før jeg begyndte at gå med tørklæde. Efter jeg begyndte at gå med tørklæde, har jeg fået meget mere ro, og jeg føler mig mere connected til islam nu. Og jeg tænker, hvorfor gjorde jeg ikke det her fra day one? Men altså, ja, det er selvfølgelig meget nemt. Men altså, sin rejse. Det er det. Altså, men altså, det kan være, at der er nogle andre, der kan finde noget inspiration i min rejse. Inshallah. Men jeg tror, vil du fortælle din historie, Freja? Det vil jeg gerne. Jeg begyndte at gå med tørklæde cirka et halvt år efter, jeg begyndte at praktisere. Så det var i foråret 2024. Deromkring, lige inden ramadanen, hvor jeg havde besluttet mig for, at altså jeg havde også et halvt år gået og virkelig sådan, altså fantaseret om at gå med tørklæde, og kigget på kvinder, der gik med tørklæde, og bare sådan blev virkelig interesseret i det, og jeg synes bare, at altså jeg tænkte virkelig, virkelig meget på det, og min sådan rejse med at sådan tage valget om at begynde at bære tørklæde, bare rigtig meget præg af sådan alt det, der skete i forhold til Reza og hele det her folkemord, der var i gang. Og en af de ting, som virkelig startede sådan mit gnist op, var sådan det her med, at det var sådan en længere forklaring, men jeg havde på en eller anden måde lyst til at vise, at jeg var muslim. Ja. Jeg havde rigtig meget brug for solidaritet. Jeg havde rigtig meget lyst til, at verden skulle vide, at jeg er muslim, og hvad det står for, af de islamiske værdier, som jeg kunne repræsentere. Det havde jeg lyst til at repræsentere udadtil. Og så det var en af grundene, og en anden grund var også, at jeg havde fået så meget viden, at jeg lige pludselig godt kunne se, okay, man havde ligesom lukket øjnene lidt for det her med, altså er hijab obligatorisk for en muslim? Og det fandt jeg også ud af, at det rent faktisk var. At det faktisk står sort på hvidt, fordi det har man lidt fået at vide, at det var sådan lidt, måske sådan lidt blurry, men det fandt jeg så ud af, at det var. Og det var lidt interessant, fordi jeg havde egentlig taget valget om at begynde at gå med det, og havde brug for det sidste skub. Og så skrev jeg faktisk til en søster, som jeg ved har rigtig meget viden om islam, og vi kender hende vist alle sammen, men jeg skrev til hende, at jeg var virkelig bekymret i forhold til min familie, og jeg vidste godt, det ville have store konsekvenser for især min og min mors forhold. Der i forvejen var sådan ret hårdt prøvet der. Og hun skrev så, må jeg lige ringe dig op? Og sagde ja. Og så fortalte hun mig, at det her, det var noget, jeg skulle tage rigtig, rigtig seriøst. Hun gav mig ligesom det sidste skub, og hun gjorde det på en blid, men også meget bestemt måde. Det var som om, hun kunne ligesom aflæse, hvad det var, jeg havde brug for der, for at tage skridtet. Og det var lige præcis det, jeg havde lyst til. Det havde det, jeg havde brug for. Det var ikke det, jeg havde lyst til, det var det, jeg havde brug for. Ja. For at finde ud af, at det her, det er faktisk ikke til diskussion. Alhamdulillah, så der tog jeg sådan fuldstændig beslutningen egentlig. Den måde, det skete på, var, at jeg, altså hvis man kan sige, at det var egentlig ikke en måde, som, i forhold til det her med at vise det til min mor, som særligt var hende, jeg var mest bekymret for, der skete det faktisk overhovedet ikke særligt planlagt. Jeg var begyndt at gå sådan lidt med et løst tørklæde over på mit arbejde, sådan et, der sad sådan, man kunne ikke helt regne ud, om det var fordi, jeg synes det var lidt koldt, eller om det var fordi, at jeg rent faktisk var begyndt at gå med tørklæde. Så det var sådan en blurry ting, men der sad alligevel sådan en lille klemme sådan ved halsen, som jo er noget, man bruger, når man går med et tørklæde. Så jeg havde taget det, jeg skulle over og aflevere noget til min mor, inden jeg skulle på arbejde. Og jeg havde et møde, der startede om 10 minutter, så jeg havde super travlt. Så det der tørklæde har jeg sådan taget hele vejen ned rundt om min hals. Så det sidder sådan halvt nede, men man kan godt se den der lille bitte
spænde, der sidder inde ved halsen, og det havde jeg ikke tænkt over. Jeg skulle nå noget, så jeg skulle bare skynde mig. Jeg havde cykelhjelm på, så kom jeg op til hende, og det første, hun ser, er bare det her spænde her, og spørger mig, at du begyndte at gå med tørklæde. Og så blev hun virkelig vred og såret og ked af det. Så det var egentlig starten på min sådan hijab-rejse med rigtig meget modstand. Ja. Og rigtig meget konflikt, og rigtig meget... Altså, jeg vil ikke sige tvivl, fordi tvivlen har jeg ikke haft på noget tidspunkt, men rigtig meget behov for at stå sindssygt meget fast på det, fordi jeg mødte modstand rigtig mange steder. Ikke på mit arbejde, alhamdulillah. Det var faktisk noget, det var bare sådan, okay, det var egentlig rimelig hurtigt. Det havde været en bekymring for mig inden, men alle tog det super pænt, og det var egentlig ikke sådan, det var sådan no big deal egentlig. Og min svigerfamilie tog det også rigtig godt, og støttede mig i det, og var glade på at jeg gjorde det. Men opbakningen fra min mor, som man jo har rigtig meget brug for, og har lyst til at få, den var der bare ikke, og det var virkelig svært. Det var virkelig hårdt. Så det startede ud sådan meget konfliktfuldt, og jeg er stadig også rod til mange konflikter. Men alhamdulillah, jeg har ikke taget det af på noget tidspunkt, og er glad for mit valg om det. Men jeg kunne godt have ønsket, at jeg havde gjort det på en mere skånsom måde, men det var Allahs vilje. Det var ikke meningen, hun skulle se det, og jeg kunne simpelthen ikke have gjort det på andre måder. Eller det kunne jeg godt, men det var ikke det, der skete. Så det var Allahs vilje. Ja, og nu har du gået med det i 2-3 år? 3 år, ja. Alhamdulillah. Så, og i forhold til alt det har gjort, altså det kan vi også komme lidt ind på, men altså, så hårdt som det har været i forhold til en af mine nærmeste relationer, min mor, lige så opløftet har det været for resten af mit liv, og har givet alting, altså en, hvad skal man sige, det har gjort alting lettere, selvom det virker utroligt svært. Det er meget svært at forklare, men det er det største valg, jeg har taget, og det er det bedste valg, jeg nogensinde har taget. Alhamdulillah. Ja. Jeg vil sige, en af mine allerstørste støtter i forhold til at gå med tørklæde, det var faktisk min dengang 3,5-årige datter. No. Og det var faktisk hende, jeg var allermest bekymret for, fordi at hun synes godt nogle gange, der havde sådan bedetørklæde på, at hun blev sådan en lille smule, hun synes det var lidt underligt, som lignede lidt spøgelse eller sådan noget. Så hun sagde altid, at jeg skulle tage det af, når jeg var færdig med at bede og sådan noget, og det gjorde jeg selvfølgelig. Og så det der med at tage det her på og sige, så, hvad synes du? Eller sådan. Yeah. Og så det hun sagde, det var, ej, nu ligner du en rigtig mamma. No, og hun har altid, jeg bliver helt rørt, når jeg siger det, men hun har været min allerstørste støtte, og elsker, at jeg går med tørklæde. Alhamdulillah. Det er bare en rahmatullah, altså det er bare Allahs barmhjertighed, fordi at hvis hun sagde, nej, tag det af, jeg kan ikke lide, at du holder det på, og sådan noget. Wallahi, det havde været svært. Ja. Så alhamdulillah. Alhamdulillah. Ja. Det er godt at høre. Mashallah. Ja. Nå, hvad med dig, Clara? Jamen altså, det er jo interessant. Det er jo sådan lidt det samme tema, det her med, at vi er på forskellige rejser, fordi jeg tror, sådan den rebelske side i mig var meget sådan... jeg var meget sikker på i starten, at jeg ikke skulle gå med hijab. Fordi at jeg... Og selvom jeg måske godt var bevidst omkring, at man skulle, så var jeg sådan... Den der inkarnerede rebel, jeg har inde i mig, havde en eller anden opfattelse af, at det behøvede jeg i hvert fald ikke, fordi jeg sådan... Ja, sådan er det jo, når man er rebel. Man behøver ikke følge reglerne. Ja. Og så også fordi egentlig, at jeg jo, som jeg også fortæller min historie, altså sådan på intet tidspunkt i min undersøgelse af islam, var det ligesom, jeg tænkte ikke, at jeg undersøgte, fordi at formålet var, at jeg skulle konvertere. Så det her med bagefter også sådan... alhamdulillah, altså sådan salah var det første, jeg kastede mig ud i, og det etablerede med det samme, og det er virkelig, virkelig taknemmelig for. Men for eksempel det her med, at skulle gå med hijab, havde jeg en mærkelig opfattelse af, at det behøvede jeg ikke gøre, eller det ville jeg ikke. Og det gik jeg egentlig også med. Jeg tror endda også, jeg sådan, altså var åben omkring, at sådan, når folk var sådan, vil du så gerne begynde at gå med tørklæde, var sådan, nej, altså det skal jeg ikke. Altså sådan, jeg havde ikke troet, jeg skulle blive muslim, men det er jeg blevet nu, alhamdulillah, og det er jeg rigtig glad for, men det betyder ikke, at jeg sådan skal begynde at ligesom krydse af på alle mulige ting. Så kan man sige, at alligevel var jeg hård ved mig selv med alle mulige andre ting. Det var mere sådan det var meget det spirituelle og den praktisering, og jeg tror, jeg havde en opfattelse af, at det ikke var en spirituel ting. Altså sådan, fordi det også, jeg synes også, at vi selv er skyld i ligesom at snakke om det på den her måde, og det bliver meget sådan
et tørklæde. Altså sådan, vi glemmer det her med netop, at det er en forpligtelse, men det også er en spirituel ting. Og det er svært at sætte sig ind i, når du ikke har prøvet at have det på. Og det er jo også derfor, det er så misforstået tørklæde. Så jeg tror helt klart også, at jeg havde en forkert anskuelse af, hvad tørklæde var. Og det var meget for mig en beklædning. Og det var det, der begrænsede mig i, at sådan, jeg behøves ikke at ændre min beklædning for at være en god muslim-agtig på en eller anden måde. Men som jeg tror, de fleste, hvis man har haft på samme måde, altså sådan, den ene eller anden form for modstand er bare sådan, at man helt naturligt oftest arbejder sig hen imod at blive lidt måske forelsket og inspireret i tørklæder. Man ser virkelig, hvor smukt det er. Altså jeg kan også huske det her med, at jeg begyndte at se, hvor smukke andre kvinder var, og smuk skal ikke forstås på den måde. Altså når man siger smuk om tørklæde, så betyder det ikke smuk på den her måde, ligesom at et flot billede på Instagram, eller whatever, den her sådan, samfundsopfattelse af, hvad der er smukt. Altså smuk er sådan en mere dyb forståelse af, sådan at altså det har en eller anden spirituel skønhed. Og den begyndte jeg at se, og det var så det, der sådan begyndte at inspirere mig. Og så tror jeg, altså det var helt klart også omkring, altså som du nævner, de her mennesker, som bliver udsat for nogle prøvelser, som vi slet ikke kan forestille os i blandt andet Gaza. Og så var jeg til et oplæg, hvor at der var en, og jeg var helt klart moden til også at høre den, altså det var Allah, der timer, hvornår man hører nogle ting. Men jeg var til et oplæg, en kvindecirkel, hvor man snakkede sådan om nogle spirituelle ting blandt andet, men også det her med sådan, hvad er det, vi vælger ligesom at være trodsig omkring. Det var ikke, fordi hun nævnte hijab, men for mig kunne jeg mærke, at det ramte, at det her med sådan, for eksempel sådan, vi er så privilegerede i Danmark. Det gik op for mig, at det var sådan lidt forkælet. Altså det kom fra et forkælet sted, at jeg ikke ville tage hijab på. Jeg havde ikke en god begrundelse andet end bare, at jeg var lidt i sådan trods eller rebelsk. Og det der med, når man sådan netop tænker over, sådan, hvad andre mennesker går og struggler med, at man så sådan, jeg gider ikke den her lille bitte struggle et eller andet sted, som det er i forhold til, hvad andre går igennem, fordi det vil jeg bare ikke. Eller sådan, det gik bare op for mig, sådan, det er ikke en god undskyldning. Altså sådan, så det ramte mig, og jeg kunne mærke, og hun nævnte også det der med, sådan, at jeg tror også, hun nævnte med tørklædet, at sådan, handler det om, hvad andre tænker. Og der var jeg sådan, jamen, det er jo en af de kerneværdier, jeg altid, altså sådan, der har været vigtigt for mig, at det ikke skal handle om, sådan, hvad andre tænker. Så hvis jeg så ikke tager hijab på grund af, hvad andre tænker, så er det jo faktisk det modsatte af den her rebelske side i virkeligheden. Og det er meget sjovt, for jeg kan huske, at lige efter jeg konverterede, talte jeg med en ældre kvinde, som er mega sej, og så sagde jeg til hende, fordi hun har også lidt den her rebelske personlighed, at sådan, jeg synes, det er rigtig svært, at jeg ligesom skal give slip på min rebelske side, for det synes jeg også er en vigtig side af mig selv, og der sagde hun sådan, Clara, at det mest rebelske, du kan gøre i det danske samfund, det er at skulle blive muslim, altså. Gå med tørklæde. Og gå med tørklæde, og det var også sådan, og det var det, der ligesom gik op for mig, sådan, den debat, der er, den måde, altså sådan, jeg gik og var den her type, der gerne ville tage kampen for de svage, eller måske for dem, der ikke selv havde en stemme, og det er også det, du nævner, Freja, på en eller anden måde, sådan, altså sådan, der er også noget solidaritet i at gøre det, sådan, at noget styrke i, sådan, okay, ved du hvad, jeg tager en op for dem, der er sårbare i det her, sådan, hvad, jeg kan godt gøre det her. Så det var også en del af det. Ja. Og så er det jo, når man så har begyndt at gå med det, så kan man godt mærke det her med sådan, man kan mærke grunden til, at man skal have det på. Du kan mærke, at det giver dig en anden dybde. Man kan mærke, at det giver en indre spiritualitet og ro. Men også, at den måde omverdenen behandler en på. Og det er sådan, jeg tror, det der er interessant ved tørklæder, at det er meget paradoksalt. Så jeg føler oftest, at de samme ting, man synes er en udfordring ved tørklæde, er også det samme, som er den største fordel ved det. Ja. Så det er hele det her med, den største udfordring, jeg tænkte bare sådan, jamen så er jeg tvunget til, at alle andre, for eksempel for mig var det meget min arbejdsplads, skal se, jeg muslim. Og jeg følte, at jeg ville miste noget sådan credit eller credibility, for jeg havde sådan en meget ledende stilling, og var projektleder på et stort projekt, hvor at det var vigtigt, at rigtig mange mennesker respekterede, hvad jeg sagde. Altså hele projektet afhængig af, at selvfølgelig også folks blik på mig, og den sådan autoritet, jeg var. Og jeg tænkte sådan, at jeg vil miste min autoritet ved at tage tørklæde på. Men det, der er interessant, er ligesom, at lige så meget som at man
er bange for, hvad folk tænker, og at, nej, nu skal folk se, at jeg er muslim, så er det også noget af det bedste ved at gå med tørklæde, det er, at folk kan se, at du er muslim. Yeah. Altså, det er ligesom, det er en helt speciel følelse, at folk kan se, at man er muslim. Og det er sjovt, fordi man er sådan, det er så sårbart, det vil jeg ikke have, folk skal se. Og så bagefter man bare sådan, wow, jeg er virkelig stolt, og jeg er virkelig glad for, at folk kan se, at det her er en del af mig. Og så igen, det her også med sådan, jamen, hvordan behandler folk? Det er jo også noget, vi snakker meget om. Bliver man behandlet dårligt? Hvordan bliver du handlet op i, når du er oppe og købe ind? Altså sådan helt banal ting op i indkøbscentret. Og jeg oplever, alhamdulillah, at som udgangspunkt synes jeg faktisk, at jeg bliver behandlet pænere og mere respektfuldt af alle mennesker. Ja. Altså sådan, det er ikke... Altså det, selv dem, jeg tror, der har det svært med tørklæde, der ligger et eller andet godt given i os alle sammen omkring en respekt over for tørklæde. Og jeg tror, det er selvfølgelig også det, der kan sådan trick folk, at de kan mærke, at der er et eller andet, der bliver tændt. Altså dem, der sådan er for eksempel anti-islamisk, eller altså har et eller andet issue med islam, eller har et issue med tørklæde. Det, der også trigger mig, er, at sådan, jeg kan mærke på folk, at de har respekt, og der er også noget æresfrygt. Ja, præcis. Ja, de holder altid automatisk en afstand. Ja. Du bliver taget mere seriøst også. Altså. Jo, men jeg tror, det der med sådan, der er en eller anden æresfrygt og noget afstand. Altså, jeg kan mærke sådan, at det her med sådan folk, på for mig i hvert fald, en rar måde, er mere sådan... de er mere sådan finfølende over for en. Og det er sådan, og det kan jo komme af... Altså, vi kan jo forklare alt muligt, sådan, vi kan sidde sådan give menneskelige værdier til, sådan, det er fordi folk sådan ikke forstår det. Det er fordi, de er lidt bange for at sige noget forkert. Der kan være med, og det kan jeg godt genkende også fra tidligere, før jeg blev muslim og sådan noget. Men jeg tror, at det kommer fra, at vi alle sammen har fra Guds side, har et specielt forhold til tørklæde. Ja. Og det er jo så det, man begynder at opleve. Men det handler også meget om, hvad man fokuserer på. Jeg skal ikke underkende dem, der har dårlige oplevelser med hijab, fordi det ved jeg eksisterer. Vi lever i et samfund, hvor det bliver promoveret ret meget, at sådan have et negativt forhold til det. Altså for nylig skulle Mette Frederiksen sidde og sige, at hun ligesom prisværdigede kvinder, der tog hijaben af. Så det er jo sådan, det er jo klart, at det bliver provokeret, men det her med at se altså de gode ting i den måde, folk behandler en på, og det synes jeg virkelig, at der er. Og at mange af de ting, igen, apropos det paradoksale, altså mange af de ting, man frygter eller struggler med, fordi hijab er en struggle. Jeg tror, man skal virkelig være særlig heldig, hvis man ikke struggler med hijab. Ja, men det skal jo ikke misforstås. Altså, nej, fordi der er ikke nogen, der er tvunget til det. Nej, okay, men så vil jeg... Men forstår du, hvad jeg mener? Altså, det skal ikke misforstås til at være... at vi har jo alle sammen, vi ser jo en skønhed i det, og en stor glæde i det. Ja, men når jeg siger struggle, så mener jeg ikke ligesom, at man ikke har lyst. Den slags struggle. Jeg tror, at struggle er ligesom, hvordan skal man forklare det? Det der med, at man træder uden for normen, og det... Jo, men altså, det er jo, når jeg siger struggle, så er det jo, selvfølgelig struggler du med, at du bor i et samfund, hvor at man kan sige, magten i det land, vi bor i, som udgangspunkt har et negativt syn. I hvert fald i forhold til det, der bliver præsenteret på hijab. Det er ikke normalt at gå med hijab. Det kan være varmere om sommeren at gå med hijab. Og du dækker jo også en del af din skønhed. Og du dækker en del af det, så det med at struggle. Altså struggle er den indre struggle, selvfølgelig. Altså sådan, jeg tror ikke, der er nogen, der kan tvinge mig til noget. Jeg tror ikke, man kan være i tvivl om. Det ved så, vi sådan, så det her med, altså sådan, strugglen er den her indre. Og det, for mig for eksempel kan det være, at jeg er meget fysisk, altså sådan aktiv. Jeg er jo også uddannet håndværker. Jeg har et hus, jeg bygger på. Jeg render rundt, altså sådan, og jeg bor inde på Christiania, som sagt, op ad volden, hvor der er træer og buske og kratte. Jeg skal op og fjerne et eller andet træ, eller jeg skal beskære, fordi jeg skal op og tømme min tagrend, eller hvad nogle mærkelige projekter for at kaste mig ud i. Og så, sådan, så hænger jeg lige fast i et eller andet. Og så kan man få den der opfattelse af, sådan, det er også lige... fordi jeg har mit tørklæde på, det her besværligt, men jeg ved jo godt, at sandheden er, at jamen, hvis jeg ikke havde haft tørklæde på, så havde den her gren siddet fat i mit hår. Eller et eller andet, så det der med, sådan, det er tit igen perspektivet, altså man kan nogle gange sådan, så det der med struggle, at man har nogle opfattelser af, hvad det vil sige at have tørklæde på, som også tit kommer udefra, som man så kan struggle med, men når man så sætter sig ned og mærker efter, så er det sådan, jamen,
den her fysiske udfordring, jeg har lige nu med den her, jamen hvis den her torn ikke havde siddet fat i mit tørklæde, så den havde fat i mit øre, eller et eller andet, så jeg i virkeligheden er blevet beskyttet. Så det er hele tiden noget med, sådan, hvad er det for et mindset, man, og det er det, der er en struggle. Det er sådan, og det er jo med alt i livet, hvad er det for et perspektiv, man har på det, ikke? Ja, og det med, igen, det paradoksale. Er det et problem, at folk kan se det muslim, eller er det en smuk ting? Er det en udfordring, at du bliver nødt til at leve op til at gå med tørklæde, og det er også det, der kan være hårdt, at du skal opføre dig mere venligt og bedre. Og, du repræsenterer en hel gruppe. Ja, og du skal også leve op til den forpligtelse, der er at have det på, og det kan jo være hårdt, men det er jo også vildt smukt, og det er jo en kæmpe aflastning, at man er sådan, lige nu har jeg måske lyst til at råbe hende her dame, der laver et eller andet mærkeligt udtryk af mig på gaden, men jeg er sådan, men jeg skal repræsentere noget dybere, så det er en konstant påmindelse om at være et godt menneske. Altså det er det virkelig. Det bliver tvunget til det. Ja, det gør virkelig, man. det er virkelig. Det giver virkelig meget, ikke? Og det er også en kæmpe påmindelse. Altså det der med, man er muslim. Ja. Altså du bliver hele tiden påmindet, og det holder en fast. Altså på den rigtige vej, ikke? Jo, og det er det, der den hijab, det vi ligesom nævner, som ikke er tørklæde. I virkeligheden er en stor del af hijab, er jo det her med, hvad er det for et menneske, du er. Og når du tager et tørklæde på, så bør du leve op til en form for kodex omkring at være et godt menneske, som selvfølgelig vi alle gerne vil være og bør være, men det er det ekstra lag, der bliver lagt over en, det her slør. Ja, mashallah. Ja, mashallah. Ja, altså det her emne, det er jo meget vigtigt for os alle sammen, kan vi godt mærke, og derfor så vil vi fortsætte næste gang, inshallah, og snakke videre, fordi vi har jo så mange ting, vi hver især synes er vigtige, vi kommer ind på, og vi har kastet mange bolde op i luften, som vi selvfølgelig gerne vil gribe. Så lyt med igen på mandag, så kommer del 2. Ja, det er faktisk først om 2 uger, fordi næste afsnit vil være en ny konvertits fortælling, og så ugen efter, så kommer vi så med del 2 her på omkring hijab. Inshallah. Inshallah. Ja, inshallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam.